er meget præcis her, men jeg er nøjagtigt sagt sømmel. Så jeg vil gerne overbyde velkommen til det kontinuerende møde. Prøve på tre gange, jeg påtager mig det store værv. Så går vi til punkt 2, og det er valg af borgmester. Jeg vil gerne have et forslag. Ja, det er jo spændende, hvad vi vil foreslå nu. Men jeg vil godt foreslå fru Hansen fra Socialdemokratiet, som vi får med efter. Er der andre forslag? Det kunne være spændende med lidt kamp. Ja, kamp er kun lidt. Det er det aktuelle tilfælde. Så er du valgt som... Ja, vi skal selvfølgelig stemme om det. Der. Hvem kan stemme for fru, som er tilkommende på mest det næste 4 år? Tak for det. 20. Det var samtidig, så er det nogen, der stemmer hverken imod eller uden deres stemme. Tillykke med det, Bo. Du er et flot valg. Til Jens. Jeg har jo selv gjort mig nogle tanker om, at vi er i gang med aftalen, så derfor skal jeg selvfølgelig ikke holde en stor tale herfra. Jeg vil jo så sige, at jeg havde overvejet hjemmefra ikke at politisere. Det holdt Jens så ikke på min til, kan man sige. Der er flere chancer, og sådan er det jo i gang med, så skal man også gribe den, når den er. Jeg vil gerne sige tusind tak for det, I netop har valgt mig til. Det er selvfølgelig et meget ærefuldt erhverv, og jeg har selvfølgelig set frem til den her dag. Jeg vil gøre alt, hvad der er min magt, gøre mit yderste for at leve op til den tillid, som I netop lige har vist. Min opmærksomhed den er rettet sådan ret kraftigt i den her tid imod netop det, der er min opgave at være hele byrådets borgmester, også på trods af de politiske uenigheder, som vi hver især måtte have. Og det vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for fra den her stol.